Så bliver der mandag, hva? Ja. Ja, og vi er helt alene hjemme, ikke om, Malene? Ja. Ja, fordi mor hun er i skole hele ugen. Så så skal vi få tiden til at gå herhjemme, ikke? Mm-hmm. Har I tænkt dig, hvad I skal lave i dag? Ja. Ja. Hvad skal du lave? Spille guitar. Spille guitar? Du skal ikke spille guitar hele dagen. Eller sætte den store bagdisk. Nå, skal du ikke lave noget andet også, tror jeg? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. Nå, så skal far jo i værkstedet lave noget, ikke? Mm-hmm. Og noget af dagen, så skal far have kameraet. Men det kan også godt være, at I kan bruge kameraet noget af dagen. Fordi det er ikke sikkert, at far gider at filme alt det hele, far laver i værkstedet. Så... Til hvad? Hvad? Til hvad? Til hvad, hvad? Hvad skal vi få kameraet? Jamen nu, hvis vi finder på at lave et eller andet, ikke? Og så laver vi en film i aften, ikke? Hvis I har lavet noget, og det som far har lavet der, det bliver lavet på den samme film, ikke? Mm-hmm. Som man kan se inde på YouTube en gang i aften. Måske klokken 8 eller sådan noget, ikke? Bliver det ikke en vlog, far? Nej. Mm-hmm. Ikke? Så kan man nemlig se den der i aften, ikke? Ja. Mm. Hvornår klokken aften? Hvornår klokken aften? Sådan siger det klokken 8, ikke? Mm. Mm. Skal vi ikke seng klokken 8? Åh, måske. Ja. Vi skal i seng klokken 9, fordi det er ferie. Men nu skal far ud i værkstedet lave noget.